Jeg har flag. Er der ikke noget, have nogle flag? Ja. Kan I dele nogle flag ud, så giver jeg nogle flag. Så dele nogle ud i siden. Så skal vi have. Men altså, sådan for at tage spøg til side, handler det her så ikke om, at du er imod fake news? Er det ikke det handler om? Jo, altså jeg vil sige, det her er ikke en anti-Trump begivenhed. Det er en anti-fake news begivenhed.